God dag, 8. klasse. I dag der skal vi snakke lidt om isotoper. Og ikke kun isotoper, men også stråling. Og som I kan se her, så har vi et atom, så vi arbejder med grundstof C, carbon, lige nu, som vi kan se, og vi har kernen her. En af de ting, vi ikke rigtig snakkede så meget om sidste gang, det er den stærke kernekraft. Den stærke kernekraft er sådan set det, der holder den her kerne sammen, men det vender vi lige kort tilbage til. Fordi det første, vi skal introducere jer til, det er jo som sagt isotoper. En isotop er en anden udgave eller variation af samme grundstof. Så som vi kan se heroppe, så har vi 6 protoner og 6 neutroner i kernen, og det gør, at vi arbejder med, som der står her, kulstof eller carbon, som også skal ses her. Hvis jeg tager en proton og smider ind i kernen, så ændrer vi sådan set grundstof. Det vil sige, så bliver det til nitrogen. Så er det jo ikke carbon længere. Så hvis vi tager den her proton ud igen, og neutronen, så vi har 6 af hver, så har vi stadigvæk carbon. Så hvis vi ændrer antallet af protoner, så ændrer vi på grundstoffet. Men det en isotop er, som jeg sagde, en anden udgave af grundstoffet. Okay, men hvordan laver vi så en anden udgave af grundstoffet? Jamen det gør vi, fordi der kan være en varierende grad og et varierende antal af neutroner i kernen. Neutroner bliver nogle gange kaldt sådan for den lim, som hjælper til at holde de her protoner sammen. Men som vi kan se, så har vi også noget hernede, der hedder stabil, og det er jo lige præcis det, vi skal snakke om, fordi lige nu, der har vi 6 protoner, carbon, men 7 neutroner. Det vil sige, hvis vi skriver det, så har vi en samlet nukleontal på 13. Som vi ved, så er carbon, det er normalt 6, og en samlet vægt på 12. Den her, den vil hedde 6, med en samlet vægt på 13. Fordi der er 6 af den ene og 7 af den anden. Det vil sige, det er altså stadigvæk carbon, men det er en anden det er en isotop af carbon. Og så har vi, hvis vi tilføjer en mere, så er vi stadigvæk på carbon, og så finder vi carbon, eller kulstof 14. Den vender vi lige kort tilbage til, fordi den er meget unik i, hvad den gør. Kulstof 14, som vi kan se her, så kan man jo spørge sig selv, hvis der er forskellige udgaver af dem fra den normale, som vi ser her, men hvad er forskellen? Altså, hvor finder vi dem henne? Den normale her, det er oftest den, vi finder absolut flest udgaver af i naturen. Det vil sige, at når vi kommer op i kulstof 13 og kulstof 14, så finder vi altså betydeligt færre af dem rundt omkring i naturen, men de findes stadigvæk. Og det, der er lige præcis ved kulstof 14 er interessant, er, at kulstof 14 bliver brugt til at datere ting. Og det kommer vi til at snakke om senere i løbet af timen. Men det vi skal huske, det vi skal have fokus på lige nu, det er det, der står hernede. Ustabil. Stabil og ustabil. Så der er 2 større grunde til, at en kerne kan blive ustabil. Enten er der for mange protoner eller for mange neutroner. Og når man siger, at der er for mange protoner, så er det ofte forbundet med, at der er for mange protoner i forhold til neutroner. Men det der sker, hvis vi tager det eksempel, så hvis det her det er den normale carbon 6, men hvis vi fjerner en neutron, eller lad os sige, at vi fjerner en neutron mere, så bliver den ustabil. Så hvis den kun har 5 neutroner, så er den ustabil. Grunden til, at den er ustabil, det er fordi protonerne ved vi jo er positivt ladet. Og det betyder, at ligesom med 2 positive ender, eller nordpoler fra en magnet, så kan vi ikke rigtig vi kan ikke trykke dem sammen. De vil frastøde hinanden. Det er det samme, der sker i kernen herinde lige nu. Alle de her orange, eller røde, eller laksefarvede bolde her, kugler her, de prøver at frastøde hinanden. De prøver at komme væk fra hinanden. Men der er så en smart kraft, som er en af de 4 hovedområder
inden for fysikken, der hedder den stærke kernekraft, som påvirker alle kernepartikler, altså både protoner og neutroner. Det betyder, at hvis vi smider en neutron mere ind, så er der en ligevægt, og det betyder, at den stærke kernekraft er stærkere på det her tidspunkt, end den frastødningskraft, der er mellem protonerne og deres positive ladning. Men det, som jeg så også sagde, det der også kan gøre, at en kerne bliver ustabil, det er, hvis der er for mange neutroner. Og grunden til det, det er fordi, at så begynder der at blive for stor afstand mellem de protoner, der er derinde. Og når der bliver stor afstand mellem dem, den stærke kernekraft er super, super stærk, men den virker kun på et meget, meget lille område. Faktisk skal de stort set røre hinanden, før den virker. Det vil sige, så snart at du tager to protoner, og afstanden mellem dem, for eksempel mellem den proton, vi ser der, og den proton, vi ser her, fordi de ikke længere er tæt på hinanden, så er der ingen kernekraft mellem. Den stærke kernekraft mellem de to er ikke længere eksisterende. Til gengæld så virker frastødningskraften, fordi de begge to er positive nu. Det betyder, at jo flere neutroner der bliver i kernen samtidig, når der bliver et stort flertal af dem, så bliver afstanden mellem protonerne stor, og så virker deres kernekraft ikke længere, men så virker deres frastødningskraft, fordi den ikke har på samme måde den er ikke på samme måde afstandsbestemt, og derfor så begynder den at tage over, og så vil de gerne væk fra hinanden igen. Og det der sker, når man har en ustabil kerne, en kerne vil gerne være stabil. Det vil sige, at så laver den stråling. Den prøver at skille sig af med noget. Og det er det, vi kalder stråling. Og det er det, der sker ved en et ustabil kerne og en ustabil atom. Og det er derfor, det kalder vi dem simpelthen radioaktive. Vi skal lege lidt selv med den her i morgen og snakke lidt mere om radioaktiv. Det der sker, hvilket er henfald. Det vil sige, når den lige pludselig er ustabil, så vil den henfalde, fordi den vil forsøge at komme af med nogle ting for at blive stabil. Og det er der nogle forskellige måder, den kan gøre på. Den almindelige måde, det er alfa-henfald. Alfa-henfald, det er, hvor 2 neutroner og 2 protoner forlader kernen. Det der sker, når det sker, det er alfa-henfald. 2 protoner, 2 neutroner, det vil sige, at den mister en masse på 4. Det tilsvarer også til, at den mister en heliumkerne. Den skyder en heliumkerne ud. Det er det alfa-henfald er. Så når den henfalder med alfa-stråling, så mister den altså 2 protoner og 2 neutroner. Så er der også det, der hedder beta-henfald. Det, der sker ved beta-henfald, det er, det er det, der ofte sker, hvis der er for mange neutroner. Så tager den en neutron ud, lægger en proton ind, oftest, og så udskyder den en elektron. Så det, der sker, når man gør sådan, den er selvfølgelig ikke verdensmester til at vise det, men det er, så omdanner den en af dens neutroner til en proton plus en elektron. Og så skyder den elektronen afsted for at forsøge at blive stabil. Men det skal vi alt sammen kigge mere på i morgen. Det her, det var en lille teaser, og så selvfølgelig en forklaring af, hvad en isotop er, hvordan samme grundstof kan have forskellige udgaver, og så også, at vi finder stabile og ustabile kerner, og hvorfor de er det. Vi ses i morgen, 8. klasse.